Hej og velkommen til vores CRM-system igen. Her vil vi gå ind i selve kontaktoplysninger. Den ligger ude i menuen ude til venstre, når I er logget ind i ActiveHost. Og det er her, hvor vi finder kunderne, hvis vi lige har overset eller der mangler en deal på det, vi skal lige have fat i en, som vi lige skal notere noget på, så kan man søge inde i selve CRM-databasen for at se, om kunden eksisterer i forvejen. Her skal jeg have fat i mig selv, Allan Birkelev fra Birkelev Consulting, og så vil jeg egentlig bare søge Allan Birkelev herinde. Så kan man se, der popper to ting op. Der popper noget privat op, vi har testet i systemet, og så står der virksomhedsoplysningen her også, og så kan jeg klikke direkte ind på den her kunde. Nu er jeg inde på selve kundeoplysningen, som vi også gennemgår i nogle af de andre moduler, og har alle oplysningerne herinde. Hvem er det, vi har med at gøre? Hvad er det for en mailadresse, det er? Så altid for at validere mailadresser, om det stadigvæk er dem, der er gældende, når I taler med kunderne. Det er altid en god idé lige at få opdateret data, når vi har fat i dem. Telefonnummeret, er det stadigvæk det rigtige telefonnummer, virksomhedsnavn, jobtitel, hvad er det, man arbejder med? Når vi sidder og skal sende eller har fat i en kunde, så har vi mulighed for at opdatere et hav af oplysninger herinde. Selvfølgelig jo flere jo bedre, men tænk over, skal vi bruge det her data? Er det need to have eller nice to have i det her øjeblik? Eller hvad er det, vi aftaler? Når jeg så ringer til den her kunde, så handler det her om, at lige nu vil jeg faktisk godt ind og aftale, at vi sender et flow ud til selve kunden, altså hvor vi har talt om for eksempel lederakademiet, og nu skal kunden modtage noget informationer om det. Så ruller vi lidt ned og kommer ned til den, der hedder tags. Nu er der allerede tags på, som jeg har iværksat. Der er en, der hedder Sales LA 2026 andet halvår i Esbjerg. Men det man rent faktisk gør, det er, at man kan skrive, jamen vi skal have sendt det her til Allan. Det skal handle om lederakademi, det skal handle om Esbjerg eller Kolding eller Odense. Flow er det samme for alle sammen, men det er mere for, at vi selv deler op. Er det i Esbjerg, de skal tilmeldes? Er det Kolding eller er det Odense, hvor Lars Sigurd kommer ud og holder indlæggene? Hvis vi skal tilknytte her, så tilføjer man egentlig bare det tag, lidt ligesom der er heroppe. Og når vi har tilført den, så kan man vælge at sætte en personlig hilsen. Så for eksempel den her, som aftalt per telefon, sender information omkring vores ledelsesakademi. Det kan være alt muligt, der kan stå her, lige hvad I har aftalt. Og når det er tilført, så er det selvfølgelig også vigtigt igen at skrive en note hernede, hvad er det, der er aftalt. Og så op i toppen, når man laver noget her, for eksempel at vi har rettet noget, er korrigeret her, så kan jeg bare lige se, hvad den er retten. Så sørger man for at trykke Save Changes. Før sker der ikke noget. Hvis du går ud af det her billede, eller canceler eller lignende, så alt det du har foretaget, det bliver ikke gemt. Så sørg for at skrive Save Changes, så sørger den også for at rette det her. Og så går systemet automatisk i gang med at tilkoble det her med indblik i vores tilbud og muligheder, som er koblet på hele det forløb, der hedder Sales LA-dealen, og så vil den ligge heroppe. Og her der er der minikursus, som man kan se, der er lagt ind. Og den her, det er den nye, jeg har lavet lige for lidt siden, hvor jeg egentlig har startet flowet igen, fordi den her, den er lukket ned, den er disqualified, kan man se, der har været en deal på det tidligere. Og nu er selve forløbet gået i gang her.